filosofien bag Next er at skabe et online-univers, der er så let betjentligt for kunden selv, så det ikke kræver, at der er nogen, der sidder og hjælper kunderne. Først og fremmest så vil vi gerne lave produktet så intuitivt som muligt og så nemt at finde ud af, sådan så at man kan klare langt det meste selv, uden at skulle have fat i os overhovedet. Vi skiller os meget ud fra de andre etablerede forsikringsselskaber ved for eksempel, at vi ikke har et telefonnummer. Noget, som kan virke meget skræmmende for folk, men vi tror på, at det faktisk er til gavn for kunden. Vi overlader til kunden selv. Til gengæld så kvitterer vi så med at sige, at vi giver nogle billigere forsikringer, men egentlig til samme kvalitet, som vores konkurrenter gør. Der stilles langt større krav til os som medarbejdere at sørge for, at tingene de spiller måske 10% mere, end hvad der ellers ville være nødvendigt, hvis man stadigvæk bare kunne ringe til os og klare den vej rundt. Forsikringsbranchen er en lidt konservativ branche. Det er vigtigt, at kunderne har en forståelse for, at der faktisk sidder mennesker bag ved skærmen, og at vi sagtens forstår deres spørgsmål og kan sætte os ind i deres sted, og dermed også levere en god kundeservice hele vejen igennem. Et eller andet sted, så er vi jo lidt ligesom en restaurant hver dag, som har Michelin på besøg og skal lige bevare sine stjerner. Altså hver eneste dag, hver eneste chat, hver eneste kunde, hver eneste skadesanmeldelse. Alt skal løses ordentligt, fordi vi vil have, at folk derude taler godt om os, og at de føler sig trygge. Så det er ikke bare et arbejde, det her. Det er faktisk noget, man går rigtig meget op i og gerne vil have så godt og for det renommé, at man lægger navn til. Ikke? Altså, jeg har firmalogoet på bilen og så videre. Man står inden for det, man leverer, og det synes jeg er fedt. Den typiske medarbejder hos Next Forsikring er en medarbejder, som gerne vil ændre verden lidt. Være med til at dreje tingene lidt i en ny og anderledes retning. Så man skal være lidt rebelsk på en eller anden måde, og samtidig så skal man have en stor ansvarsfølelse for det brand, vi er. Det brand, vi gerne vil lave, og den frække dreng i klassen, som vi jo et eller andet sted er blevet kendt for at være. Vi er faktisk også nørder, mange af os, og vi elsker at følge med i teknologi, hvordan teknologien udvikler sig. Vi bliver også nødt til at måle os med de andre, og så sige, okay, de har gjort sådan her og sådan her og sådan her. Vi må for guds skyld ikke gøre det sådan her. Vi bliver nødt til at prøve noget nyt, fordi det fungerer til deres koncept, men vores koncept er noget helt andet. Så det får folk til at tænke anderledes hele tiden. Er der nogen, som får en god idé i kundeservice eller et eller andet sted, jamen, så tager vi det med det samme op, og så vurderer vi på, om det er noget, vi kan implementere relativt hurtigt. Og det kan føre til en lancering af et nyt tiltag allerede dagen efter. Man får lov til ligesom at bidrage. Hvis man har en god idé, jamen, så er der ikke langt fra tanke til handling. Det kan vi også se i det produkt, vi står med i dag, at det er simpelthen præget af, at der er rigtig mange, der er gået ind med gode idéer. Vi vil hele tiden prøve at presse vores produkter mod noget nyt. Vi render jo alle sammen rundt med et device, der er online hele tiden, så det vil jo give mening at prøve at inkludere det i vores produktportfølje. Den kunde, vi nu kender i dag, hvor er han om 5 år, og hvorfor nogle teknologier bruger han, og hvordan er hans adfærd egentlig generelt. Og det er klart, det er sådan nogle ting, vi skal være skarpe på for hele tiden at bevare et forspring i forhold til vores konkurrenter. Fremtiden for Next Forsikring indeholder selvfølgelig meget mere forsikringsforretning, end den gør i dag. Det kan være, at vi går internationalt. Det kan også være, at vi udvider produktpaletten til at indeholde andet end forsikringer. Generelt set så ser jeg Next Forsikring som den her lille enhed, frække speedbåd i havnen, som udvikler nye produkter og gør tingene anderledes, end de andre store forsikringsselskaber gør.